Kære alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til Det Fynske Dyrskue. Hvad med det? Er det noget mærkeligt? Fra Sabrina Lindhardt Nielsen, Odense her ved Odense, en 16 år, som er det i baghovedet, en meget velholdt, det er en meget velholdt hoppe. Det hører forhold til næste bevægelsen og den tredje, det er. Faste skridt, fordi det er noget af det, vi værdsætter, som sagt, og det er jo her, at man sådan får et rigtig godt. Næste, det er katalog nummer 157. Det er knap min stor hoppe af en god kirke. Kassen er i dybde og bredde og typisk skole. Kun min lang og velansat hals. Ret god skutter og god mankeparti. Og det er ikke til at beværke om, at det er langt i venderpartiet. Kassen er ført fundament. Ret god og savnedaglig smidighed i bevægelsesforløbet. Og den er på 22 point. Så det kan det. Until the supermarket flies from the sun. Med at byde velkommen til fjordhestene. Fjordhesten er jo en af de traditionelle hestetyper i Danmark. En gammel hesterace og type stammer, som navnet angiver, fra fjordegnene i den vestlige del af Norge. Et vanskeligt
område at færdes i, og det har altså skabt en lille stærk hest, en meget alsidig hest, kom til Danmark i slutningen af 1800-årene, og så blev den altså rigtig, rigtig hurtigt udbredt og værdsat, og det gjorde den, fordi den kom og passede som fod i hose til det behov, der blev skabt, da man udstykkede de mindre landbrug fra godser og andre større gårde, det man kalder husmandsbrugene og små landbrug, og de havde brug for en lille, forholdsvis billig hest med lave driftsomkostninger, men med høj ydelse, og alsidig arbejdskraft havde de brug for, og der passede fjordhesten som nævnt som fod i hose frem til efter 2. verdenskrig.